hektar i det stykke her, så der er noget at komme ud på. Hold da op. Gå så! Hop, hop, hop. Dav, dav, lykke til. Der er vist lidt potentiale i den hvide der. Ja. Jeg vil ikke få ham kastreret straks. Han er bare så smuk. Det eneste med ham, han har ingen noget kendt til navnet bag sig. Jeg har så hende i tu. Han er bare hjemmeavl fra Island. Men der er en gang imellem, der lige pludselig dukker et eller andet op, som... Ja, det den til man der prøver at tage, det er så tenor, Tunsberg. Den sorte. Den sorte, han er efter Tenor fra Tunsberg. Og den brune, han er efter Kruselius fra Herriðarhól. Som er efter Storm fra Herriðarhól. Og hans mor er efter Skugga fra Strandahjálegu. Men det er skidt med de priser på de heste der. De går nok buller helt i bunden. Ja. Jamen, du får så fint hængstop på Island, med det for hoppe og hertil for undtaget 25.000 i Danmark. Og så er det med toppklasser hester. Ja. Jeg har en hopper op i Island, som skal til Spøne fra Vesterkotti. Kender du ham? Nej. Det er den, som var der. Han har 133 i blub. Han er højstkåret i hængst nu. Det koster så 6.007. Ja. På dækning. Det er så ingen pris. Nej. Og så finder du hoppe for 5.000